Helle Nielsen tilbage på et dansk mesterskab, dog med et nederlag i mixdouble. Hvordan har det været at spille herinde i Frederiksberg? Jamen, altså, jeg synes, det er super sjovt. Altså, jeg havde ikke lige regnet med, at jeg skulle være med, men blev jeg overtalt, og det er god træning, og jeg spiller stadig i ligaen og har spillet nogle mixdouble. Så var det en fra min egen klub, så jeg synes egentlig, det var fint. Præstationen, det var sådan lidt. Fortryder du lidt, når du nu står derinde, at det er slut? Altså nej, det gør jeg ikke. Jeg fortryder det ikke. Jeg ved heller ikke, om jeg savner det. Jeg savner at træne, jeg fortryder det ikke. Jeg savner ikke rejserne, og jeg savner ikke at bo på hotel mere. Men altså, det er jo hyggeligt at komme ud i hallen og se alle de gamle, og også de nye unge. Altså, jeg får rigtig godt lyst til dem. Så det er kun fordi, det var på Sjælland, og lige tæt på, hvor jeg boede, at de kunne overkomme. Det var to af de unge, der hævde dig med i den her turnering. Føler du dig gammel? Altså, ja, lidt gør jeg. Jeg har også brugt, jeg godt mærke, at jeg har dykket lige ret mange år, ikke? Men altså ja, og alligevel ikke. Altså nu skal jeg spille en banedrømme, hvor jeg er anden yngst. Så dem var de to gamle. Der er de to